Og velkommen. Og vi har en hemmelig gæst med i dag. Halløj, så det er Kiksemanden her. Og velkommen til den her 10 subscriber special. Og vi har en gæst med i dag. Hej. Hej. Du må godt tage den her dag. Nå ja. Sorry. Jamen, som sagt, vi skal lave 10 subscriber special i dag. Ja, wow, hvad fuck var det vildt. Og det er Kiks, der har. Og jeg får snart, men det er mig. Vi skal fejre 10 sub special for. Okay, og jeg tænker bare, at vi skal lave nogle minigames i dag. Ja. Så vi starter, og vi er tilbage lige om lidt. Og så er vi tilbage. Nej, no. Vi er tilbage nu, okay. Godt. Ja, yeah. Block party. Vi skal spille Block Party, yeah. Ja. Okay. Nå, hvad blok? Ej, men. Oh shit. Jeg er farveblind, jeg ved ikke, den er hvad for en farve det er. Fuck, det jeg kender. Okay. Yes, man. Dyrk det. Okay. Ej, seriøst, er det ikke den her? Jo, det er. Godt. Guys, jeg faldt ned. Sjovt. Jeg så det. Jeg er farveblind, jeg ved ikke, hvad for en det er. Dyrk det. Ej, er det den her? Ja, det er den her. Nej, hvad? Oh my god. Nå. Videre til næste game. 6. Der er en vaffel. Hej, vaffel, mand. 10'eren. 10'eren, okay. Ja. Vi er tilbage lige om lidt. Start the Kom nu, når teleport. der er 5 sekunder tilbage. Okay, 3, 2, 1, start. Nej, så er det Kiksemanden her, ikke det? Wait, Sofie. Okay, ja, vi rager. Og vi skal spille dodgeball. Og det er prof til. Jeg ved ikke, det er vel fint nok. Hende derovre, hun skal dø. Jeg kan ikke dø, men... jeg skal bare have nogle point. Lol. It's working. Hvad står din på? Det ved jeg ikke kan ikke se det. Nå, ja, 120. 120 mil står på. Det er ikke engang 100. Jeg står bare her, der er en eller anden, der ikke kan finde ud af, hvad fat ved det er, men I skal i det her game. Og jeg er på 200. Okay, det her er virkelig noget. Wow. You're making history today. Okay, lad os gå ud og nakke nogle andre. Det baby. Ja. Det her spil, ikke? Det er virkelig noget. Du kan bare kaste med snebold på de andre, jo. Det er ikke engang noget med rigtig dodgeball. Ja, det var lige min dejlige penis, hvor jeg kom ind. Okay, nu må jeg gerne snart stoppe. Okay, 5, 4, 3, 2... Oh my god, man. Endelig! Jeg kom på... jeg kom på den sidste. Nej, ikke helt. Nå, vi vender tilbage i næste game. Vi spiller balloon. Oh my god. Du skal bare springe alle de der TNT. Du skal bare skyde alle de der TNT's der. Nå, det er skyde de der blocks der. Ja, det kan du også godt, men det giver bare ikke lige så meget. Er der flere TNT's der? Nej, du tog den, som jeg ville tage. Hvad gør de der go blocks? Kan du om de egentlig giver lidt ekstra? Jeg ligger på en 3. plads. Nej, Jo, jeg gør. jeg sagde 12. Nå. Lol. Yes.
Er der ikke flere TNT's? TNT, hvor er du? Der er ikke flere til. Det kan da godt være, at jeg lige fundet en lige før. Ej, hvorfor kan jeg nu ikke skyde? Hvorfor? Wow, sådan der. Nå. Seriøst, der er et eller andet galt med min bue. Hvorfor kommer der ikke nogen pile ud af den? Bare jeg har på en Tredje plads alligevel. GG. 4. Hvor er du på 3? Jeg havde 131 point. Hvad skal man her? Og det er det der fight. Hvad sker der? Ej, my god, mand. Okay, så er vi klar igen. Og kender du? Det er det der, hvor du er selv en villager, og så skal du rende og slå dem, du tror, der er andre players. Og jeg fik en. Jeg døde. Fuck jeg. Lol, jeg tror, jeg... Ej, vel. Døde du? Og kæft, jeg er dårlig til minigames. Døde du? Ja. Der er jeg også. Men ja. Ja. Vi er tilbage lige om lidt. Nu. Ja, så nu har vi spillet minigames. Det gik rigtig godt. Ja, helt sikkert. Og nu vil vi vise nogle af de der ting, vi har bygget herinde på den her server, fordi jeg har bygget nogle flere ting, men jeg har ikke vist det endnu. Så lad os gå og kigge på dem. Sådan der, det var det, jeg ville gøre. Vi overdrevet vilde pandaer. Okay. Vi har nogle vilde, vi har vilde pandaer med i dag. Men det her, det er vores... Hvad laver du, Tobias? Bardiske. Fuck. Hvad laver du? Jeg kan ikke noget. Nå, okay. Jo, jeg var damer. Det her, det er vores UF office bygning. Fise. Og vi har ikke lavet så meget herinde. Det her, det er bare sådan, det ser ud lige nu. Jeg har lyst til at gå. Der er ikke indrettet noget herinde eller noget. Så har jeg også lavet den her. Hvor er du? Bare sådan en lejlighedskompleks over på den anden side. Det der orange bygning. Og jeg har givet den 3 stjerner. Ja. Det ser bare sådan her ud. Der er en lille altan og... Styr dig, Tobias. Så har vi en forretning, der hedder OP Stuff. Der er lige en glitch der. Ja, OP Stuff. Og mig og Fær, vi er i gang med at bygge selve forretningen her. Det her, det er bare varelager. Varelager, det her. Ja, og så skal resten af butikken være her. I kan lige se, hvordan det ser ud. Der er sådan nogle... Jeg ved ikke, om man bruger dem her, men vi har i hvert fald lavet sådan en elevator her. Så kan varerne stå her og hernede. Så kan alle de der varer stå her. Elevatorerne, det er den her. Så kører du varerne op med sådan en, hvad hedder det? Det er ikke en trillebør, det er sådan en truck. Er det ikke den her? Og så kører du den ind på de her. Og så kan du sådan køre dem op til lastbilen eller herop. Okay, så det er simpelthen sådan, hvorfor kan vi ikke bare gøre for eksempel sådan her? Så kommer man op ad trappen, du ved, så er det der, og så kommer man op. Hvordan vil du så transportere alle tingene med op? Hvad? Så den er bare du skal ikke tænke logisk, du skal bare customize. Nå, men det var sådan set lidt det. Og så vil jeg bare sige rigtig mange tak for de 10 subscribers. Og så må I gerne huske at subscribe og like. Og mig. Ja, også ham. Der kommer desværre ikke link til hans kanal. Nej, det skal nok komme. Men mange tak for 10 subscribers. Og vi ses. Hej hej.